Hvis du er typen, der vasker ofte og meget op, gælder det om at tænke over kapaciteten og hvilket lydniveau du kan leve med i dagligdagen. Den her model fra Boss rummer hele 14 kuverter og klarer med andre ord og let opvasken hos familien på 4-5 personer. Og med hensyn til lydniveauet, så har den et ekstra stilleprogram på kun 42 decibel, som ikke vil støje meget. Har du nogle rigtig fine og sarte glas, så vil du glæde dig over, at opvaskemaskinen måler og regulerer løbende vandets hårdhedsgrad ved hjælp af en helt særlig glasbeskyttelsesteknik. Derudover er den udstyret med en varmeveksler, for at du undgår kraftige temperatursvingninger og kuldesjok. Så Bosch vil garantere, at kostbare glas og sarte ting forbliver skånet og pænt. Hvis du har sat vis i maskinen, så vil den skulle bruge en større mængde vand. Men maskinen vil faktisk selv justere behovet for dig, så det sparer dig både på energi og på tid. Det naturlige cellulitmineral bidrager til en energieffektiv og langsom tørreproces, som giver dig en maksimal glans. Der er heller ikke nogen spor efter tørringen og heller ikke på dine plastikprodukter. Har du børn i familien eller går du rigtig højt op i hygiejne, så får du den smarte hygiejne plus funktion. Du vil her være garanteret en maksimal hygiejne. Og for at holde hygiejnen i maskinen i topform, så kan du også tænde for maskinkær. Det er et specielt program, der fjerner fedt- og kalkaflejringer, så nu kan du også sikre dig en konstant ren opvaskemaskine. Som en bonus så får du også en højdejusterbar overkurv i tre trin, som letter fyldningen af maskinen. Har du nogle spørgsmål, så sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig ved telefonen.